This must be love. Boom, clap, sound in my heart. The beat goes on and on and on and on. Boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Ja, vi skal lave en vlog her. I nat. Vi skal have sådan en filmnat, hvor bare mig og Mathilde, hvor vi har købt masser af chips. Hvor vi æder slik af chips. Ja, og så skal vi ellers bare hygge os og filme så meget vi kan. Og vi skal også se Familien på Bryggen. Ja, vi tager ud og køber en nu. Your picture perfect blue, sunbathing on the moon, stars shining as your bones illuminate. First kiss just like a drug, under your influence, it's hit me over, you're the magic in my veins. This must be love. Sker det her, at vi skal have pumpet den. Og det gider vi i hvert fald ikke. Så sidder vi bare her og spiser pizza. Okay, så lige nu er klokken lige blevet 8, og vi sidder bare lige her og hygger inde i stuen, og så ser vi bare klipfiskerne. Ja, så nu skal vi til at se mest populære, så vi ses. Ja, bye. Vi er så meget fine. Den er 20 minutter i 10. Så den her lige bundet. Eller jeg havde drukket den over lang tid, men altså... Ja, rigtig. Er den også sådan? Jeg kunne faktisk godt tænke mig at snakke med dig om noget. Det er bare fordi, at wow, den er god. også spændt for Ej, jeg kan overhovedet ikke lide dem. De er mega super. Jeg skal have min datter, hun er 16. Okay, fedt. Tak for det. Nå, ja, fedt. Syng. Lækker syng. Okay, men nu vil vi lave nogle challenges. Og først så skal vi spise sådan en her. Prøv at tage en af dem. Og det er altså sådan nogle her. Sådan nogle skippermærkelige nogle. Og jeg hader dem. Jeg synes, de er forfærdelige, så jeg ved godt, hvem der vinder. Det er bare sjovt. Okay, det er bare sjovt. Okay, er klar? Hvem der kan lave mest stoneface over den? Ja. Er klar? Du tager 2 og 3. Ej, spænd. Okay. Stoneface. Skal vi sige, at vi tager dem her? Ja, Vi tager sådan nogle, fordi de er samme størrelse. Dress me up so good. You're the glitter in the darkness of my world. Just tell me what to do. I'll fall. Hvad er den nye så? Hjem. Kan du ikke komme der? Vi kunne have lige mange. Jeg valgte vi begge to. Vi ses senere. Du kunne godt spise en T-bone-stik, ikke? Så er det. Vi er stadigvæk over. Og nu roder det lidt. Vi kan gøre sådan her, og vi ser stadigvæk. Vi klarer det godt. Så ja, hurtig update herfra. Vi er ikke trætte. Nej. Nu sidder lidt i indespand. Vi er ikke trætte. Nej, vi ser MGP-missionen. Træt, Mathilde. Nej. Nu ser vi far til 4M til søs. Jo. Nej, det Jeg har frisk en fisk med Maria. Vi har lige ude og vasket os. Ja, vi har lige været ude og vaske vores hoved.
Og så har vi, hvad det hedder. Og så har vi, hvad det hedder lige, jeg har været udenfor. Og vi har også lige haft en lille lur på et kvarter. Det er klokken, den var. Og velkommen til en ny update. Nu er klokken 10 minutter over 3. Yay! Vi er næsten klaret hele natten, og Mathilde hun er ret træt. Ja. Det kan jeg også godt forstå. Jeg er også sådan rimelig træt. Hej alle sammen. Nu sidder vi lige udenfor. Ja, og jeg har lige sådan. Det vil sige, at vi lige bliver nødt til at have en pause. Vi bliver lige nødt til at være lidt Vi har udenfor. kun sovet i hvor meget? En halv time. Men Mathilde, vi lå sådan der, og så vi bare familien på bryggen. Så lå hun sådan, og det ene øjeblik, der var hun sådan halvvågen, og det andet øjeblik, så lå hun der. Så Mathilde derovre. Ja, skal vi lige... Så her. Her sover vi, og der ligger, hvad det hedder, Anna lige, fordi hun har været med. Så ja, nu kommer vi bare ind igen. Ja, vi ses senere. Klokken er 20:09. Vi ligger bare her.